Ambu-aktien falder her til morgen med lidt over 10%, efter at storaktionæren Christian Augustinus Fabrikker har solgt 13,5 millioner aktier til kurs 220. Et kursfald på 10% og en rabat på tilsvarende 10% lyder måske rigtig, rigtig meget. Men hvis vi kigger på udviklingen i Ambu-aktien de sidste 3-6 måneder, ja, så har det egentlig været normen, at aktien meget vel kan svinge med 10% på dagen, når der er kommet regnskaber, eller hvor der har været tale om, at analytikerne de har op- eller nedjusteret deres anbefalinger. For dig som Ambu-aktionær, eller for dig som overvejer at blive Ambu-aktionær, så er det fortsat business as usual. Du skal tage stilling til, om den meget høje prisfastsættelse i aktien, som også gælder på trods af de 10% kursnedslag, om den er retfærdiggjort af deres vækstforventninger.